køber. Ja, det er lige i skærmen. Godt morgen. Tak godt. Nå, ja, det er lækkert, det der. Det er der. Godt, Thomas. Ja, det er fint. Kom så. Ui. Ui. Ja, det er... Sådan, Morten. Supermanden for birdie. Ja, den kommer super. Det er verdensklasse, det der. Det er nydeligt. Den ligger lige midt på. Det vil sige, det er, du kunne ikke gå derned og lægge den bedre. Jeg troede ikke, du ville kaste den så langt lige, vel? Det er ren verdensklasse, det der. Yes. Back to back birdie. Lige nøjagtigt der, ja. Over grin i 2 på 588 meter hul. Super træ ud i anden slaget. Lige der for eksempel. Det er simpelthen så godt, Morten. Sit! Ej,
sygt. Lige mod den der. Ej, hvor er det nydeligt. Hvor er det lækkert, det hold der. Hold kæft, hvor er det lækkert. Hvor mange er der? Ja, super. Verdensklasse. Super. Ja, det er blondt, Lige højere end borgen. Pas nu. Sæt. Dagens vinder og vinder af The Scandinavian Challenge 2011 efter omspiller med 74 slag, Morten Ørum. Tillykke med det. Det var flot spillet. Tak. Det er din. Tak. Mange tak. Tak. En lille check her. Jeg vil også bare lige hurtigt sige tak til Stig og til Thomas for at arrangere den her turnering og for at give mig en invitation. Så det var fantastisk at komme herover til så god en bane. Nu er det første gang, jeg har spillet, jeg har aldrig været her før, så det var en stor fornøjelse. Stor tak til Greenkeeperne, for det var selvfølgelig rigtig godt i stand. Restauranten har indført noget rigtig godt mad, både i morges og her til middag. Og så selvfølgelig til mine tre spillepartner, som hjalp med at holde humøret deroppe i dag. Det var ikke altid lige let, men vi kom der rundt til sidst, så mange tak skal I have.